Bølgernes udfordring. Under det blå hav legede lille krabbe nær kysten. Han elskede at se bobler og små skaller. Men kraftige bølger kom rullende, den ene efter den anden. De skubbede ham omkuld igen og igen. Lille krabbe råbte, og quote, jeg kan ikke stå op, og quote. Søstjernen klamrede sig til en klippe i nærheden. Og quote, hold fastere, og quote, råbte søstjernen med et venligt smil. Men lille krabbes kløer gled på det våde sand. Og quote, jeg vil have min mor, og quote, råbte han bange. Langt væk viftede mor krabbe blidt med sine kløer. Mor krabbe råbte, og quote, du kan klare det, min kære, og quote. Hendes stemme var blød, men fuld af styrke. Lille krabbe snøftede og forsøgte at holde tårerne tilbage. Han kiggede på de enorme bølger foran sig. Og quote, de er skræmmende, og quote, hviskede han, og quote, men jeg skal prøve, og quote. Fisk svømmede forbi og sagde, og quote, bevæg dig sidelæns, sådan her, og quote. Lille krabbe så nøje på og kopierede bevægelsen. Bølgen kom igen og plaskede hvidt skum overalt. Krabben bevægede sig sidelæns lige i tide og faldt ikke. Han smilede lidt, det virkede. Musling dukkede op af sandet og jublede, og quote, godt gået, og quote. Og quote, tak, og quote, sagde krabbe, stadig gispende af anstrengelse. Men den næste bølge kom endnu større end før. Krabbe tog en dyb indånding og satte kløerne i. Han stod fast, mens vandet hvirvlede omkring ham. Havet brølede højt, fuldt af hvidt sprøjt. Søstjernen klappede, og quote, du klarede det, du faldt ikke, og quote. Krabbe lo og følte sig modig for første gang. Strømmen passerede og efterlod glat sand under ham. Han indså, at han var stærkere, end han troede. Så vendte fisken tilbage, svømmende i små cirkler. Og quote, lad os løbe om kap med bølgerne, og quote, råbte fisk glædeligt. Krabbe tøvede og nikkede så med et smil. De løb og svømmede sammen med det rullende hav. Bølgerne skræmte ham ikke længere, de dansede sammen. Mor krabbe så stolt til fra koralklipperne. Hendes lille var ikke længere bange. Hun viftede med sin klo igen og smilede blidt. Lille krabbe vinkede tilbage, stående høj og stødt. Han havde ikke længere brug for hjælp, han var klar. Tidevandet blev stilt, og havet blev gyldent. Fisk, søstjerner og muslinger samledes glade omkring dem. De legede og lå under det orange lys. Krabbe delte sin historie om de stærke bølger. Alle jublede, og quote, du er den modigste krabbe nogensinde, og quote. Den nat glimtede havet i måneskinnet. Lille krabbe hvilede inde i sit hus af sandska. Han lyttede til bølgerne hviskede blidt udenfor. Og quote, tak, vinker, og quote, sagde han med et søvnigt smil. Og quote, de lærte mig at stå stærkt alene, og quote.